Hej Nana. Og Hej Ida. hende der, hende er lyshåret. Hvad laver I? Hun er også øver lige lidt spændende. Nej, ja, det er akavet. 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 It's akavet. Og det der, det var vores... It's akavet. Første idé til et eller andet forspil med. Ja. Det lød pis godt. Og vi har været her i 2 timer. 2 timer, og vi har kun Vi forlænger det nok lidt. forspil og Skal vi stille diskussion? Nej, det er ikke det. Det er... Det der lysfætter også. Ikke? det er det, vi har indtil videre. Det er ikke særlig meget småkage. Og det værste er, at vi har brugt virkelig lang tid på det. Mm-hmm. Virkelig sammen. Så er vi ned til Alexander. Hvad laver du, Alexander? Jeg laver nogle rytmer til vores nye nummer, vi skal lave. Yay. Nogle trommerytmer. Ja. Yes. Ida, hvad? Vi har fundet ud af, hvad vores tak skal være. Prøv lige at vise det. Det er lidt hurtigt, men... Det er takten til forspillet. Vi er i gang med at planlægge med jer, hvordan vi bygger sangen op og sådan noget. Det er rigtig godt. Ja. Vi skal ned og tænke om, hvordan vi skal opbygge det. Og jeg tænker, at jeg siger til det der med, at der er guitar i første 2-3 gange. Så spiller vi 2-3 gange. Jo, så er det. Hvad synes du? Skal det Kommer der sådan her stikke? Ja, helt Så. Så er man og råbe ting i baggrunden. Nana. Det er cool, for det er så creepy. Ja. Kæft ikke. Det er cool. Passer. Ja. Hvad siger I til? Er det passet, synes jeg? Okay. Nu er vi ved at... vi keder os lidt nu. Det lyder bekendt. Men vi... Vi er memo. vi stopper nu. Ja, vi memos. Og vi håber, at vi får fans. Det tror jeg var ikke, vi gør. Det gør vi en dag. Men hvis I er One Direction fan, ligesom mig, så bliv fan. Stem på os. Men man kan altså godt være fan af Memos uden at være One Direction. Ja, det kan man godt. Fordi vi er også nogen i Memo, som ikke kan lide One Direction. Eller er vi? Eller er vi? Ja, det er vi. Eller er vi? Det tror jeg, Okay, vi er. men... Vi er gået lidt i stå. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave nu. Det er svært. Har du håb, Nana? Hvad? Har du håb? Min telefon ligger nede. Godt. God opbakning. Tror du, det går? Mm. Jeg kigger bare på... Vi er i gang med at lave en sang, og så kan vi være på One Direction.
at jeg møder dem en dag. Og så siger de, hey, du skal med til London, okay? Og så bor jeg sammen med dem. Det er faktisk skrevet i Vestager, det gør. Det er faktisk mega fedt, hvis vi brugte det. Vi kunne lave den rytme. Nu har vi fundet ud af, hvad vi skal spille. Og vi har fået Lasses e-mail, så man kan se, hvad vi har lavet indtil videre. Vi skal lave en video derovre, okay? Ja, og jeg tror ikke, vi kommer til at filme så meget, fordi jeg tror ikke, der kommer til at ske andet end nu. Så ja, det var dagens video derovre.